Noget af det, der er så fascinerende, når man sejler, det er, at man rejser så langsomt. Det, man fordriver tiden med, er simpelthen bare at lade synsindtrykkene glide forbi en. Hele ens tidsfornemmelse ændrer sig. Altså alle har prøvet at skulle vente på en eller anden i et kvarter. Det føles jo som et halvt liv. Men at stå i cockpittet på en sejlbåd, mens man sejler forbi noget, som man bare kigger på, og forholder sig ikke til det. Man vil jo heller ikke tale sammen. Og det, man går ind i sådan en vegetativ proces indimellem, hvor man i virkeligheden ikke tænker noget som helst. Man får renset sin hjerne ud, hvor man er. I 2009 var jeg i Skærgården sammen med min søn på en tur, hvor jeg faktisk sejlede i min eget kølvand, som jeg havde lavet, da jeg sejlede der i slutningen af 60'erne med min onkel fra vejen. Ibn Feldt Hansen hed han. En fantastisk dygtig sejler og en mand, som jeg var meget nær knyttet til. Så derfor så det at sejle med ham i 14 dage på et begrænset areal, det gik faktisk helt uproblematisk. Det, der var specielt ved at sejle med min onkel, det var, at jeg blev på den måde en del af, altså jeg blev accepteret som voksen. Så jeg sejlede ikke som barn, jeg sejlede dels fordi jeg kunne sejle, men også fordi han kunne holde ud at være sammen med mig. Så det var sådan en accept ind i en voksenkreds, som jeg tror, de fleste børn oplever. De har sådan en eller anden klar oplevelse af, at her gik jeg fra at være børn i de voksnes øjne til at være en voksen sammen med dem. Og den oplevelse, sådan en, den lægger sig dybt i, ikke? Det rykker noget, for det gør man jo altid med, som barn, at man spejler sig i de voksne. Der er ting, man vil, og der er ting, man ikke vil. Og når man så pludselig bliver accepteret af dem, så rykker man sådan en lille smule selv. Så genså jeg jo steder, som jeg kunne huske, altså navnene kunne jeg selvfølgelig huske, og nogle af stederne kunne jeg helt klart genkende, når jeg så dem. Andre steder var jeg sådan lidt i tvivl om jeg havde været der, men det vidste jeg havde, fordi jeg kunne huske navnene. Det var faktisk første gang, jeg sejlede med min søn, fordi jeg forsøgte at få ham til at interessere sig for det, da han var barn, men det gjorde det ikke. Nu så jeg ham pludselig som sejler. Man får en nærhed, fordi man er i noget, som man ikke kan gå fra. Det blæste op den dag, og vi havde for stort forsejl på, det skulle ned. Båden krænger meget, ligger med dækket i vand, og der er lidt hårdt arbejde op på fordækket, fordi det bevæger sig hele tiden meget råt og glat, og man skal kile sig fast og kæmpe med et stort sejl, som slår hårdt. Og at stå og se Christian lave det stykke arbejde, det er et smukt billede. Det er jo, altså, på en eller anden måde var det sådan en ring, der blev sluttet. Jeg vil ikke sige, det var en genoplevelse af mig selv, selvom Christian ligner mig meget, men på en eller anden måde er det er sådan en, jamen det er sådan en ring, der sluttes, en oplevelse, der sådan kommer tilbage til sig selv, ikke? Det jeg er glad for, det var, at det kunne lade sig gøre. Jeg kunne lige så godt have stået med en eller anden opgave, eller et eller andet, som gjorde, at jeg skulle sige nej tak. Det har jeg egentlig ikke tænkt på før. Men så havde mit liv virkelig set anderledes ud.